mor sin situation. Lav det første på. Og den går da ikke lidt længere, for katten var hård. Jeg ved nogle kan. Gør med alt lidt med det lidt. Ikke så høje arme, så lidt tilbage med dem. Der. Jeg kunne da holde sig lidt hele vejen. 2, 3, 4, 1. Hvordan tænker du det? Rækterne. Også udvendigt. Du må slet ikke skubbe armene lidt tilbage. Der, så stille i 5. Udvendig fod. Ræk benene, klar. De går pisse meget i stykker, dem her. 3, 4, 1. 3, 4. Ja, en mere af dem der. Mine de har holdt lige sådan der starthåndtering derovre nu. Hallo, Lilja. Bøj benene, sid benene. Ræk tæerne. Ja. Samle. Hæle. Samle. Samle. Jeg over, der er noget gennem dem, altså. Det er bare den der. Og det er bare den der, der er fejl. Der er lidt næste til ikke en sådan. Bøjer begge benene hopper op, så er det svært at komme op. Du skal svinge, ikke også? Og så når Claus han skubber, så er han nødt til at svinge noget mere. Og de skal ikke gå i stykker endnu. Hvad er forskellen? Lidt ned i over hovedet hænderne. Dem her, det var sådan en stævn. 3 mere. Så ligger det så mange af. Det er sådan her. Eller havde de ikke det? Videre. Okay, tilbage. Samle. Flot. Hop bagved. Og væk. De har sneglet hændeskriven, den her. Jeg sagde sådan 15 i genbrug en dag. Jeg var derude lige med flyttet, og der tog de alle nogle og der var lige præcis der var lige en tilbage, den tog hun i stedet. Den havde de holdt. Flot. Men det kan de ikke vide, altså. Det skal man kalde for den også. Og 1, 2, 6, 3, 1, 2, 4, lige stille. Ja, så går lige benene tilbage. Så igen. Nej, det er for hårdt. Ja. Bedre, bedre. Kig op. En mere. Og så stille. Så bliv tilbage med overkroppen. Så igen. Bedre. Hen til mig. Ja. Bagud. Og stræk. Kig op. Lige ud. Og benene mere tilbage i dag. Så er du lukket øjne. Ja, ikke se så meget. Bakbein. Ja, og igen. Fint. Lad blødt. Sidde. Ja. Samle. Opad. Husk helt samlet, når du sidder der. Knæ. Lidt udvendigt. Ja. Husk det nu, ikke? Ja. Det højere lidt. Og bedre. Samle. Det vil jeg forstå en gang. Hvad er der?
sådan nogle bukseinderne, som har sådan en streg heroppe. Vi kan lige ryge op og så den ene ryger op, og den anden ryger ned. Kør. Godt, der er fint. Igen. Derned. Ræk. Og sushi af. Samle. På forsvindet med der, ikke også? Og sid pænt. Ja. Ui, få du sidder bagud, hugger bagud der i armen. Ej, det er det, jeg står. Jeg har ikke spillet vi bare ikke det. Din arme, det er sådan her. Og ned igen. Åh, det var det hurtigt sving, det der. Det er da ikke lige så godt. Bare der var sådan noget der her. Der er lige ned og hold ved igen. De der arme der, de skal ikke køre i cirkler. Det er lortet at prøve det er lortet. Og han skal komme ned dernede. Udenfor eller indenfor? Altså det er inde, men det er jo rart, at de kan gå ud en gang imellem. Stræk benene, alt du kan, og ind. Så kommer der en sushi af. Stræk bare. Og sving, samle. Ja. Sving. Stræk foterne. Stræk lidt fod herude. Jeg kan ikke gøre sådan, at jeg tæller den. Gør det her. Op. Den har lægt til det. Jeg var på 29. Godt, der er Linda. Og ned igen. Fandme sejt. Sejt. Sving ned på maven og slippe. Der er mange dyr her. Mhm. Svang helt vildt, så kommer du lige til at bøje alligevel. Bøj. Ned. Stå, ikke. Ja, blød i armene. Er I klar til en fyr?